I denne måned har vi noget ekstra fedt til vores mega fans. Tilbage i maj kunne man blive venner med os på Roblox. I juni kunne man få en gratis musimotte. Og her i juli vil vi rigtig, rigtig gerne sige mange tak til jer, der har været medlemmer i mange måneder. Derfor kan du i denne her måned som mega fan vælge at få et helt eksklusivt autografkort. Det autografkort her kommer med vores autografer og antallet af måneder, du har været medlem på kanalen. Det er da lidt cool. For at indløse din belønning skal du bare gå ind på vores Discord, linket er i beskrivelsen af denne her video her. Og så skal du linke din YouTube-kanal, derefter vil du kunne indløse den, få en rabatkode. Så kan du med denne rabatkode ind på robinsams.dk tilføje kortet i din kurv. Og så skal det lige siges, at koden sams med giver gratis fragt, så hvis der nu er noget andet, du mangler inde for shoppen af, så er der en god mulighed for at tilføje noget ekstra oveni og undgå at betale fragt for det. Så super mange tak til alle jer, der har været mega fans. Også et super mange tak til alle jer, der sidder og ser vores videoer hver eneste dag. Det er vi super glade for, at I gør. Og det håber at vi har lyst til at blive ved med i lang tid nu. Vi har masser af sjove idéer, og vi kan slet ikke vente med, at I kommer til at se dem.